Velmore FD500 mikrovindmøllen er kommet til Danmark for at blive. En vindmølle, der kan stilles op af hvem som helst, hjemme i villahaven eller i nærheden af et dejligt stort hus med plads til glæde og begær, vil man kunne finde denne mølle, wirestøttet konstruktion, betonfundamenter, 5 styks med det i midten, 6 meter mast, og denne flotte mølle med den løst monterede hale, som automatisk krøjer ud af vinden, når vinden når op på en vindhastighed på over 12 meter i sekundet. Det er det ene bremsesystem. Se, hvordan møllen nu elegant starter op. Fuldstændig støjfrit. Det er for enden, når møllen for alvor begynder at snurre. Ved 8 meter i sekundet i 12 meters afstand larmer møllen med 52 decibel. Hvor meget det er, det ved jeg egentlig ikke. Men lige nu er det i hvert fald ikke ret meget. Flot, ikke sandt? Og jeg hedder Alex Petersen, og jeg er direktør her i Velmore, og jeg er rigtig glad for møllen og ved meget om den. Det kan man jo ligesom se, det fremgår jo af det her fremragende filmklip. Nu kører vi. Og her bor vi i Egtved. Og det er hovedkvarteret i verdensfirmaet. Alex Petersen, Velmore, Egtved, over and out.